Et gang til min jyske kanal, min anden dag, Hikker Stungnal, her har vist 3-toget 50-05, navngivet Hans Kram. Med røde døre. 54-05 og røde døre, og 52-05 og 50-25 med røde døre, 54-25 og røde døre, og 52-25 og 52-18, 54-18 og 50-18 med røde døre. Min navn var Dag Hegaards Tog. Min navn var Dag Hegaards Tog. Husk at smide den video dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video herfra Odense Banegård, året 2019.